Jeg hedder Mikkel Kok og er første år 6 STX-elev og kostelev. Og jeg hedder Sigita Svendsen, og jeg går i 3.G. Og jeg hedder Laura Apkær, og jeg går på 2. HF. Og det, der er specielt ved Høng Gymnasiet, det er, at det er en lille skole, hvilket også er grunden til, at jeg valgte at gå her. Og jeg tror, at der er mange, der bliver overrasket over, hvor et godt sammenhold der egentlig er, og hvor tæt man kommer hinanden ved. Det betyder selvfølgelig også, at nye elever, førsteårselever, de føler sig som en del af det her fællesskab, der er på Høng Gymnasium fra allerede dag 1 af. Ja, rent nok. Og jeg tror også, at kostafdelingen hjælper til det, fordi at, når de bor sammen, så får de et godt fællesskab. Og når du så går i klasse med kostelever, så lærer du hurtigt resten af kosteleverne at kende. Og det gør også, at kostafdelingen er et fedt sted at være efter skole og i weekenderne. Det betyder selvfølgelig også, at den samlede lærerstabel har større kendskab til også kostelever, men også selvfølgelig dagselever. Det gør, at de har et større engagement, både for den enkelte elev, men også i en klasse som en helhed selvfølgelig. Ja, vi har nogle super engagerede lærere, og de var også super gode her med på studietur. Min klasse var på studietur i Dublin, og vores lærer havde lavet et super fedt tværfagligt projekt, hvor vi bare fik stukket et kort i hånden, og så skulle vi ud i Dublin og så lave en turistbrochure. Og fagligheden fandt vi egentlig først ud af, altså vi fandt ud af, hvor meget fagligt vi egentlig havde lært, da vi kom hjem, fordi vi havde haft det så sjovt undervejs, og vi blev også rystet rigtig godt sammen i klassen. Og det tror jeg, at alle klasser vil opleve, når de er på studietur. Men på HF, der er der en aldersforskel blandt eleverne, som man vil lægge mærke til meget hurtigt. Men det tror jeg bestemt kun er en fordel, både på det sociale og i timerne, hvor at diskussionerne lige pludselig bliver lidt bredere. Lige præcis. Der er også tilbud her på gymnasiet for nogle valgfag, hvor man har mulighed for at arbejde på kryds og tværs af HF og STX. Og samtidig er der selvfølgelig også tilbud, som gælder, at der er en form for kreativitet efter skole, men også for de elever, som måske har lidt svært ved det faglige, men også de elever, der er dygtige til det faglige, som alt sammen er med til at skabe den her Høngånd, som der er her. Ja, en god stemning. Så jeg tror, at hvis man enten ønsker at gå på HF eller STX, så er Høng Gymnasiet et godt valg.